Hej YouTube. Dag. Og mit navn det er Icecraft. Ja, vi laver en episode 2 i Survival. Og jeg vil lige enchant lidt. Ja, fordi han er død, desværre. En af hans søger, som hedder Gustav. Han bor Han er dernede. bare idiot. Ej, jeg ved hvad vi gør. Jeg vil gribe for det. Nej, den her fylder hans hus op med, hvad det hedder. TNT. Nej. Jo. Nej, med is. Vi gør det lige GM1, og så fylder vi det op med is. Hvorfor skulle jeg har bare too many items? Hvad? Det er jeg også. Vi er agribosserne. Nej, hvad det hedder. Isbosserne. Vi tager sådan der, så går vi ud igen. Ej, mere is. Jamen, der skal også ud over hans farm og sådan noget. Ja, det kommer der. Okay, hvis du gør det derude, så gør jeg det herinde. Hvad? Sådan der, nu er jeg igennem 0. Jeg har ikke gjort noget. Nå, det er eller. Vi har bare prøvet ham. Så hvis jeg fylder mig hus op med is, så kan jeg også gøre det samme hos os, men det er før man gjort det, så var bande. Ja, det går for sjovt. Kom. Ind i huset igen. Jeg tror kun, at jeg skal lige have min isblokke væk. Jeg synes faktisk, at vi skal bygge huset lidt større. Fordi Ja, og dem der er ind i serveren, så er der whitelist. Ej, skal vi ikke tage det af, når vi har lavet en video om det? Jo, jeg forgår, at der var 2 eller nogen idioter, der bander os. Ja, åbenbart. Bare for ingenting. Jeg bruger fly for at bygge. Min den er mega god. Hvad? Jeg flyer. Se, jeg har ingen i pil. Og jeg synes, at jeg min spæde. LOL. Døde du af det? Ja. Jeg har også torch 2 på. Det er nok derfor. Jeg lægger mærke til det. Nå jo, derfor jeg døde, for jeg havde en Ascent All på. Havde du det? Ja. Og så kommer Gustav bare, hvis han vil noget. Hvad? Ved ikke. Sådan der. Og der kommer også en nyt map. Nej, ikke nyt map, en ny spawn. Ja, vi bagefter når ikke video, så laver vi en spawn. Jeg får kun, det er jo lige lovligt for beta. Ja, så vi skal bygge en ny spawn, men der kommer ikke nyt map. Kun hvis vores map det crasher. Det er mega lang tid siden den har crashet serveren. Ja, så vi håber ikke det sker. Lige for at være sikker. Ja. Ja, og der er jo et lille smæve, man kan købe diamond tools, jerntools. Det man har lyst til. Ja, og så kan man komme ind. Hey. Og så kan man skrive warp smed, for eksempel. Det her er en lille by. Ja. Der bugger jeg lige her. Gør du? Lige før der bugger jeg. Sådan, så kan man gå herind. Kæmpe, jeg vil gerne lave sådan der en mere, hvis jeg må. En mere hvad? Dem der med lava. Ja. Jeg er lige glad på, at du selv hele eller skal fortælle mig, hvad du har lyst til. Og det er alle de ting, du kan købe. Vi har godt nok ikke alle tingene, men vi kan jo altid crafte dem. Nå jo, her skal der også være noget. Den ene chest. Jeg er
Den ene chest er vi altså nødt til at fjerne. Ja, jeg bare gør det. Der er næsten lidt plads i min inventory. Sådan der. Jeg har her til, jeg er ved at fylde sådan der. Så har vi sådan en mere. Sådan der. Så fylder vi den med crap her. Ja, vi er helt under. Der skal være Rachel. Der skal Rachel. Og fjerner lige det her, eller for at spatte det her. Og når man skal ikke hoppe herinde, så får jeg spat af det. Hvad? Mm. Kender du det? På en anden måde, faktisk. Jeg er lige spættet som noget. Hvad er den her til? Det er vores lille smed. Og vores mine. Ja, så der er ikke andre, der kan gå ned. Nej. Og nej, vi har 26 dia, 64 jern. Ikke lige kigge herud, jeg skal lige lave noget smart. Ja. Men sådan er det. Og vi står på Hvor er vores... Vi har optaget lang tid. Ja, farvel. Farvel YouTube, og vi ses i Og vi ses. Hej hej.